Det her det er Ferrari 458 Italia GT2 Ferrari er rimelig cool synes jeg Den er fra Italien Og jeg kan godt lide at den er rød og de der Ferrari farver Det er en rimelig fed racerbil Jeg kan godt lide alle de klistermærker de har valgt at putte på den er god at køre i sådan, og lege med og skubbe til. Sådan her. Der kan være en minifigur inde i. Og den har en rimelig cool og sådan... Hvad hedder den, den her? Jeg kan ikke huske, hvad det her det hedder. Men den er også rimelig cool. Nederunder ser den sådan her ud. Ikke så meget at se på dernede. Den har nogle rimelig fede hjul her. Ja, Selve Ferrari'en er bygget ud af 153 dele. Nummeret på sættet er 75908, og aldersgrænsen er 7-14 år for en minifigur med. Og nu er vi nødt til at kigge på minifiguren. Og egentlig er det bare en helt normal racerkører med en Ferrari-trøje på med sådan en ferrari -farver. Han har et helt normalt smilende ansigt. En ø, motorcykelhjelm. Normalt plejer den her hjelm at være hvid. Og det er den ikke lige nu, så det må jeg lige leve med. Og egentlig er der ikke så meget at sige om ham, fordi der er ikke så mange detaljer. Er der nogen? Bagpå har vi også noget Ferrari-haløjser. Og det er bare de her hjelme, dem kender I godt. Man klapper op og ned under hjelmen. Jeg behøver jeg ikke at vise. Det er kun sådan her ansigt. Der er ikke så meget at vise om det her ansigt. Og sådan her ser det ud, når der er en minifigur inde i Ferrari. Så vil jeg bare sige tak fordi I så med. Håber I nyder den her video. Husk at smide et like og skriv en kommentar. Og så vil jeg bare sige bye bye.